Hola, vamos a Ecuador, og klokken den er rundt regnet 3, og vi er i Castro, og om cirka 48 timer, så er vi i Quito. Håber vi. Ja, så er vi... Hvordan ser det ud nu, Moko? Vi er lettet fra München. Hvad spiser vi? Det var den kritiske fase, der overstod nu. Vi skulle lige afises, men så gik det også fint. Se, og Moko har fået bilen, vand og rødvin. Falsk besked ned. Det er noget, der bliver hjemme i Danmark. Vi spurgte, om vi ville have vin eller øl, så sagde vi vil godt have vin og øl. Det var Moko. Jeg har kun slået hende i røven. Moko. Nu tænker mi cerveza. Hvor meget siger du? Mi cerveza están disparudo. Jeg fatter ikke en klap. Nej, men jeg kan fortælle dig, at vi er kommet til Madrid nu. Fejlfrit. Det er Madrid, og klokken er langt om aftenen. Hov, der kører en bus. Fedt, og den skulle vi måske have været med. Og der står Moko igen. Superchefen. Vi har fået... Så har vi fundet en hjemløs i lufthavnen i Madrid. Og så en anden hjemløs, der lå og sov der lige før. Lige indtil nu. Så skal vi overse, hvordan den hjemløse ser ud tæt på. Ved du hvad? Hvad nu, Moko? Det kamera sammen, eller du får det op i røven. Det kan godt være lidt mere lys. Jeg tror, det er en fra os der. Det flyver de også ude bagved. Så er der ens fra os der, siger vi. Vi er ikke helt sikre endnu, men det er den nok. Og hvor sidder de, Moko? De sidder oven på Madrid-skiltet derude. Der var slået Våge SP og andre fugle SP. Ens fra os der på video. Nok. Måske. Gracias. Verdammt. El palo, el fantástico, el balón o el formidable. Don't go out there. Vi er i Spanien, Så er det en spansk spor. og Moko siger, Spansk spor i Spanien. sådan, det må det være i Madrid, ikke Moko? Det er det, der findes ikke postbur her. Vi har også kun set ens farvede stære. Et all adds up. Sådan. Fedt. Hundfarvet. Kendt den på rygstriberne og det store næb. Hvor Jensen? Vi leder efter den eneste lyshårede mand. And then we can... Pænt goddag, Jens. Hvad så? Hvad så? Kamera, mand. Lad os se. Fedt. Nå, vi skal ud af det her. Ja, det er subtropical. Det er den der femmeren. Fordi de to andre, den ene kan ikke være her, den anden er kun i lowland. Okay. Stille så skarpt. Masked Trogon. San Isidro. Jamen, jeg kan huske den på bogen.
Den sko her. Der sidder en hundsup deroppe. Det er nemlig svært, når man bare sidder og stener. Vi må have den op og flyve jo. Kan du zoome? Det ligner en Greyhawk. En Greyhawk? En Greyhawk. Ja. Vores hytte i Walser Marco. Der kommer Moko ud. Det har lige regnet. Det er ved at blive tørt. Nå Jens, hvordan synes du dagen er gået indtil videre? Stille og roligt, men vi har været her i Walser Marco i halvanden døgn nu her. Men vi har alligevel fået 10 nye lokalitetsarter, hvoraf 7-8 af dem har været nye turarter. Så det er et meget godt eksempel på, at selvom man har været et sted mange dage, så er der sgu stadigvæk masser af nye fugle. Og sådan her ser stien ud. Der ligger lidt kameragrejer. Så den her lille sti, vi skal ned af. Down to the snakes and shit. Terrassen på Walser Marco. Fieders hænger herovre. Der sidder Moko og læser på, hvordan de her kolibrier de ser ud. Og jeg ved ikke, man kan fornemme, det regner en lille smule. Og lydene. Helt ude til højre har vi nu en fork-tailed sylph. Og så har vi en many-spotted hummingbird. Og så har vi endnu en... Nej, så har vi en golden-tailed... hvad hedder den? Brilliant? Det er en sylph. Nej, hvad hedder den? Ikke sylph. Jeg synes, det Fork-tailed. Fork-tailed, hvad hedder den? Det er helt klart til jorden. Fork-tailed Brilliant. Hvad fanden hedder den egentlig? Den hedder Emerald the Brilliance op. Så kan du faktisk se meget sjældne ghouls. I baggrunden havde vi en wing-banded wren. Yep. Godt nytår. Det er hotellet, det er Aqua. Eller Aura. Auka hedder Som den. ligger i Coca. Det er på kanten af Amazonjunglen. Vi har mindst 1000 km regnskov mod øst. Jeg skal også lige være med her. Så godt nytår, dreng. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. Kammerat. Vi hedder Buenos Tardes på den her tid af dagen. Godt, Det skal fint. være helt korrekt. Tillykke med det, señorita. I morgen der bliver vi hentet. Så skal vi sejle. FD, har du noget at sige? Tror du selv, det der kommer på YouTube, skipper? Buenos dias. Buenos stars. Filmer vi nu? Er vi på? Den lille røde lampe lyser ikke. Hej. Hola! Hola! Godt nytår. Hola, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Vi er i Coca, og vi har det super fedt. Vi skal ud i regnskoven i morgen. Og vi er super chefer, nogle af os i hvert fald, og det er mega fedt. Det er Rasmus er begyndt at tage billeder af fugle. Det er Rasmus er bag blevet på os alle. fotodu. Mega fotodude. Vi har set 4 tukaner. Og 17 arter hummingbirds i dag alene. Og vi har whisky, og vi har rom. God rom, Vi har det god godt. whisky, og vi har det rigtig godt. Og Ved du hvad? vi har set Du sagde god 176 arter. 176 arter på et par dage. Lidt æren og en død slange. Det må vi ikke sige for Jens. Sådan er det ikke. Jens Vi bliver skal se sur. nogle levende slanger. Så Nu skal vi i regnskoven, og Jens skal se levende slanger. Og sådan er det ikke. Mads fede fugle. Godt nytår, Danmark. Godt nytår! Helt så der ligger på Facebook. Må I fryse.